Jeg hedder Jon Bakke. I dag skal vi kigge på, hvordan vi opsnører en grat med sammensat tømmer. Det vil sige, at vi har to stykker træ, vi skruer sammen. Jeg vil kun fokusere på den ene del af graten. Det, jeg har tegnet herovre, det er, at vi har et planbillede her, hvor jeg har lagt dimensionen ind på min grat. Jeg har stiplet en streg herovre. Det er den del af graten, jeg ikke vil fokusere på. Så har jeg optrukket graten i den anden side her. Det er den del af graten, jeg gerne vil fokusere på. Så har jeg tegnet min forkantrem ind her, forkantrem ind her. Vi har vores stern herover, og vi har vores kip her. Så har jeg lavet en M3-linje, som bliver det vandrette mål i vores gradprofil. Herover har jeg tegnet hovedgeometrien til vores gradprofil. Jeg har brugt min M3-linje, som var det vandrette mål. Så har jeg en MH1-linje, som er det lodrette mål, altså højden i vores gradprofil. Det vi skal starte med at kigge på, det er, hvad for nogle punkter skal vi bruge for at kunne opsnøre graden. Hvis vi kigger herover, så har jeg jo allerede streget min kip ned, og jeg har taget min stern og streget ned. Hvis vi kigger her i sternen, så har jeg kanten af min grat, der sidder her. Den rammer sternlinjen her, så der slår jeg en cirkel her, det punkt skal jeg bruge. Så har jeg min forkantrem, der kører ind der, hvor den rammer kanten af graten. Jeg har her et punkt, jeg skal bruge her, og hvor den rammer inde i midten, det der giver hjørnet af vores gratsæde. Så fortsætter vi op her, der hvor kanten af graten rammer kiplinjen her, har vi et punkt, vi skal bruge. Så vil jeg godt have vinklet de punkter ud på min M3-linje. Så det vil jeg lige gøre. Ned ad et punkt heroppe ved kiplinjen. Vinkler jeg ud. Så har vi et punkt her, hvor remmen kører igennem. Vinkler vi ud, så har vi hjørnet af vores gratsæde. Og så har vi kanten af graten hernede ved sternen. Sådan. Så skal vi have givet de punkter nogle tal, så det vil jeg lige gøre. Det første punkt er en 1'er, en 2'er, en 3'er og en 4'er. Så skal jeg føre dem over på en målliste. Jeg har allerede lavet en målliste, jeg har smiskåret her i toppen, så det er nemmere at sætte punkter af. Jeg har allerede brugt den til at kunne lave min hovedgeometri, mit gradprofil. Så jeg har en stern og en kip på. Den lægger jeg nu over på min M3-linje, finder sternen. Kontrollerer lige, om den også passer med kippen. Det gjorde den. Så streger jeg 4'erne af her. Så streger jeg mine 3'er af. Min 2'er og min 1'er. Så skal jeg føre den over på min M3-linje herover under mit gradprofil. Så jeg finder igen kippen og sternen. Kontrollerer, at de passer. Så sætter jeg min 1'er af. Så sætter jeg min 2'er af. Min 3'er. Og min 4. Så skal vi lige have givet dem nogle tal. Så vi siger 1 her. 2. 3. Og 4. Så er vi sådan set klar til at strege graten op. Det jeg godt kunne tænke mig at starte med, det var at tegne min afgratning, altså den skrå kant, der sidder i toppen af vores grat. Så går vi lige over i planen og kigger. Kanten af min grat rammer sternen her. Det er min 1'er. Hvis jeg følger kanten af min grat op her, så hænger den sammen med min 4'er. Så jeg vil lige starte med at vinkle min 1'er op herover til min sternlinje. Så hænger 1'eren jo sammen med 4'eren. Så jeg vinkler min 4'er op herover. Så en streg her,
så forlænger jeg den lige lidt højere op. Sætter min 4 af, skriver 4. 4 lavede jeg også som en fuld optrukken streg. Så hvis vi lige når herover og kigger, så kigger jeg ind på min grad den her vej, når jeg ser den over i mit profil. Det vil sige, at 4 stregen her sidder på oversiden af mit tømmer. 4 stregen hænger sammen med min kipstreg. Og kippen, den sidder inde på midten, så det vil sige, at den sidder på undersiden af mit tømmer. Etteren hernede, den sidder på kanten af min grad, det vil sige, den sidder også på oversiden af mit tømmer. Så nu skal jeg have lavet min afgrafning. Jeg har jo allerede sat min etter op, som skulle sidde på oversiden af mit tømmer. Så tager jeg nu fra oversiden af mit gradprofil og måler vinkelret ned i profilet til min etter her, sætter den vinkelret ned herover, og så forbinder jeg lige de to punkter. Gør jeg kun op til 4'eren, fordi den stopper jo her ved 4'eren. Så sagde jeg jo, at 4'eren hører sammen med min kip. Det vil sige, at jeg kan føre der, hvor min 4 skal have min afgrat en streg op til kippen. Det vil jeg lige gøre. Så får jeg ligesom spidsen, toppen af min grad. Det er ikke en streg, vi sådan set skal bruge til noget. Det er bare for at illustrere, hvordan kommer spidsen til at se ud. 4'eren sidder på oversiden af vores tømmer, og kiplingen sidder på bagsiden af vores tømmer. Det vil sige, at vi har sådan et skråt snit fra oversiden og ned mod kippen. Så hvis vi lige tegner nogle overringe her, for at illustrere, hvordan toppen vil komme til at se ud, så vil den se sådan der ud. Det næste, vi skal kigge på, det er vores gradsadel. Der skal vi bruge vores overkantrem. Overkantrem har jeg over på min MH1-linje. Så den måler jeg lige. Så sætter jeg den af herovre, to steder. Og så forbinder jeg de punkter. Så har jeg nu overkant rem, så vi skriver her O, K, R for overkant rem. Så skal vi bruge vores 2'er og 3'er. Hvis vi ligger over i planen og kigger her, så kan vi se, at vores 2'er sidder inde på midten, det vil sige, at den kommer på bagsiden af vores 3. 3'eren sidder på kanten, det vil sige, at den kommer på oversiden af vores 3. Så 2'eren. Det var den, der sad på undersiden af vores træ. Så jeg slår her en synlig streg til at starte med, og så stipler jeg en streg her. Og så laver jeg den synlig igen. Så tager jeg mine træer. Træerne sad jo på oversiden af mit tømmer, så der laver jeg en fuld optrukken streg hele vejen igennem her. Så skriver vi 2 på 2'eren og 3 på 3'eren. 3'eren sad jo på oversiden af vores tømmer. 2'eren sad på undersiden, så nu vil jeg have et skråt snit ind mod 2'eren her for at lave min gardsæde. Så er min gard sådan set færdig. Vi har fået tegnet et planbillede, hvor vi har fundet alle de punkter, vi skulle bruge for at kunne tegne vores gardprofil. Vi har ført det over i vores gradprofil og tegnet vores gradprofil.
Det var alt, hvad jeg havde for jer i dag. Husk at like videoen. Hej.